Hej og velkommen til Serviceshowet, hvor vi nu er nået til det 7. afsnit af vores føljeton omkring event. Nemlig. Den her gang, der skal vi tale om noget vigtigt. Det er alt sammen vigtigt, men det her, det er, hvordan markedsfører man sig. Fordi vi skal jo ud med vores koncept. Så sidste gang, der talte vi en lille smule om det her med, hvad konceptet er og hvad brandet skal være. Ja. Og nu skal vi så ligesom have fundet en måde, hvordan at vores publikum bliver eksponeret for det. Ja, og det gør man egentlig for at gå direkte på det. Det er ved at bruge noget så kedeligt som et Gantt-kort. Ja, det er kedeligt, men det behøver ikke at være kedeligt. Man kan sige, at det overordnede par, vi er ude i nu, det er en markedsføringsplan i princippet. Ikke? Så der er mange aspekter. Det er markedsføringsplanen, der er mange aspekter, men noget af det, der ligger i markedsføringsplanen, det er nemlig, hvordan gør man hvad og hvorfor. Ja. Og det er der, hvor Gantt-kortet kommer ind. Det er jo ikke kedeligt. Det er egentlig meget interessant at arbejde med det, men det er bare en tidslinje i princippet med en masse udfyldninger i. Det er det. Vi skal finde ud af, hvornår vi skal lave hvilke indsatser. Ja. Så skal vi jo på et eller andet tidspunkt, så skal vi evaluere, om det her det rent faktisk virker. Så bliver der måske i gang sat noget andet, eller man styrker den markedsføring, man er gang i. Ja, og det er igen, hvor man gør, at sige, okay, hvor kigger vores målgruppe? Ja. Hvad er det for en målgruppe, vi kunne tænke os at få fat i? Og hvor kort og lang er deres hukommelse? Altså, hvornår er det, vi skal ramme dem på forskellige medier? Ja. Skal vi sætte en annonce i avisen? Eller skal vi gå på social media? Hvad for nogle social media skal vi gå på? Ja. Skal vi lave AdWords? Og hvornår skal vi gøre det? Og det skal være meget præcist, når man taler om sådan en marketingplan. Og det er også noget af det, hvor det skal evalueres, og man skal tænke over, hvor meget koster det. Ja. Altså fordi her der skal vi op og kigge i vores budget, fordi hvor meget afsætter vi overhovedet til at lave den her markedsføring? Hvad for en slags markedsføring er mest effektfuld så i forhold til at få den publikumsgruppe, vi har? Yes. Og jeg vil gerne høre Mimo om et eksempel her, og det er noget, vi ikke har snakket om i den her føljeton, og det er Skanderborg Festivalen. Fordi Skanderborg Festivalen er en lidt festival, der ligner rigtig mange andre musikfestivaler i grundkoncept, men de er alligevel meget anderledes, fordi deres billetter, de bliver bare revet væk. Ja. De behøver nærmest ikke at markedsføre sig, de behøver ikke at offentliggøre et eneste navn, for de køber bare de her billetter alligevel. Ja, og det er jo noget, der er sket op gennem de sidste mange år efterhånden. Ja. Men jeg kom på Skanderborg Festival i start 2000'erne, så begyndte jeg at komme på Skanderborg Festivalen, faktisk slut 90'erne. Og kørte, var der en 7-8 år, da vi startede, der kunne man egentlig købe billetter helt op. Der markedsførte de sig, og havde egentlig det, der kunne du købe billetter helt op, men da, til sidst, der skulle man nærmest købe dem et halvt år før, fordi det var der, de blev sat på markedet, der var de jo solgt på 2 dage, bum, det. Så var de væk. Det er helt vildt, og der er mange af de her musikfestivaler, som jo i virkeligheden opererer med at lave markedsføring på en meget utraditionel vis, fordi de kan bedre lige bare at bruge de sociale mediers egen drive. Ja. Så kan man sige, så laver de sådan nogle videoer med, hvordan var festivalen anno 2019? Ja. Og så launcher de den en gang i august, når folk de, lige er kommet hjem på festivalen. Og så er det, hvordan er det med Skanderborg Festivalen? Det er jo en lidt specielt, det er jo lidt specielt klientel, ikke? Ja, det er det. Altså, det er jo sådan nogen, som der har været der i mange år typisk. Det er det, man kan sige, at der er faktisk mange musikfestivaler, så vidt jeg ved, der siger, at de gerne bare vil spille musikken, som er tidssvarende. Og det vil sige, så må publikum udskifte sig med, hvad der er trendy. Ja. Og der går Skanderborg jo måske lidt imod den, og så siger de, at vi vil bare spille bangers. Altså vi vil simpelthen have alle de her, som Himo han gerne vil høre. Han vil gerne høre Poul Krebs, han vil gerne høre Thomas Helmi, han vil gerne høre Dodos, Lars Lille. Lige præcis. Og de kommer alle sammen, fordi det vil de også gerne. De vil også gerne spille for nogen. Så Mimo står der sammen med en masse andre 40-årige, og så står de og synger med på alle de sange, de godt kender. Og høj, også noget mere. Ja, ja, også ældre. Der findes der også lidt. Og det er heller ikke så meget det. Pointen er mere det her med, at man taler også, når man snakker om oplevelsesøkonomi og events, så taler man også om det her med før, under og efteroplevelse. Ja. Og min pointe er her til at markedsføre den slags ting, men der går det også meget på egentlig at tage folks oplevelse og efteroplevelse. Ja. Og bruge den til at være føroplevelsen til det næste år. Ja. Og vi er også helt tilbage til det her med, hvad kendetegner en event? Fordi det er noget tidsbegrænset, der er årligt tilbagevendende. Eller ugentligt, eller månedligt, eller hvad det er. Ja. Men så det er jo en festival, et godt eksempel. Så ja, og lige præcis den form for event, der kan du bruge julet og sige, okay, det var så sjovt for dem, der var der sidste år. Og det bruger du så i markedet. Altså det er jo typisk sådan, at hvis du har den tilbagevendende, der begynder du at køre en, for at tage det her tidslinje ind igen, der begynder du at køre noget markedsførings på forskellige medier, alt efter hvad der vil være relevant, op til dit billettal går i gang. Ja. Fordi så kan du ligesom launche billettallet, og så kan du sige meget hurtigt, okay, vi har solgt så mange billetter på så hurtigt, skynd jer at købe, hvis der er, I vil have mulighed for at komme. Og nu har vi fokuseret meget på musikfestivaler i forbindelse med det her med at markedsføre sig, og man kan sige, at der er jo rigtig mange forskellige typer af events, og man vælger rigtig mange forskellige platformer. Det handler om at finde ud af, hvor ens kundegruppe er henne, for det kan jo lige så godt være, at det skal være nogle skrevne medier, det kan være, at det skal være nogle tv-reklamer, det kan være, at det skal være radio. Hvad end det måtte være. Det må man jo finde ud af, afhængigt af, hvad ens event er, og hvor ens publikum netop er. Ja. Ja.
Jeg synes, det var det. Ja, jamen så ses vi. Vi vender stærkt igen i næste afsnit, hvor vi vil tale om noget helt andet. Nemlig noget teknologi. Hæng på. Hej. Det gik lidt mærkeligt. Jeg er lidt i tvivl, om vi ævlede for meget.